Ja, jeg hedder Bjarne, og jeg er kommet her i aften, fordi jeg interesserer mig for den omstilling, som er i gang, og som der er nødvendigt til, at vi får en jordklode, som også er brugbar for kommende generationer. Det er et meget glædeligt gensyn at komme her på Due Mosegård, fordi at det var ligesom mit første skridt til at gå i gang med min personlige omstilling, hvor at jeg forlod det traditionelle industrivirksomhed og ville i gang med noget, som også jeg synes der var mere bæredygtigt for mig, men også gav en positiv forskel for andre end mig selv. Og jeg ser Kosia og May East, som har været her i aften, at de har nogle modeller og nogle løsninger til, hvad kan vi gøre i den her nødvendige omstilling. Økosamfund, de er de her demonstrationsmodeller for, hvordan vi lever tættere og bedre sammen, og at vi tænker på, at jordkloden den har et endeligt antal ressourcer. Vi kan ikke tro, at, og det bliver jo nærmest en religion, det her vækstparadigme, som politikerne de taler om, at vi er nødt til at have en mere holistisk tilgang til jordkloden og dens begrænsede ressourcer. Og der ser jeg netop, at både med East og Kosia, de har løsningsmodellerne til den fremtid.